Hej og velkommen til igen. I den sidste video, der viste jeg, hvordan man opretter en organisation, og hvordan man får en organisation discount til brug på blandt andet GitHub Education og med Classroom for GitHub. I denne her video viser der, hvordan du sætter et Classroom op med en organisation, som vi allerede har lavet. Det her, det var den organisation, vi lavede sidst. Og den vil jeg gerne bruge til et Classroom. Så det første, jeg gør, det er, at jeg går ind på Classroom. GitHub.com. GitHub.com. Sådan der. Du kan se, jeg har allerede tre forskellige classrooms her. Og jeg vil gerne have den, der hedder 71A VIHF e-handel. Den findes ikke her, så jeg skal lave et nyt classroom. Så jeg trykker herop. Så kan jeg se, at her er der en liste over nogle organisationer, som jeg allerede har lavet. Og dem, der er grå her, som I kan se, der er en sådan en forbudt markør på den, når jeg peger på den. Det er dem, jeg allerede har lavet classrooms for. De to andre her er der ikke classrooms for, men det er ikke dem, jeg vil have fat i. 73B VIHF Dynamisk Web og 73C Dynamisk Web. Den, jeg ville have fat i, var 71A e-handel. Og den er ikke her på listen. Så står der hernede, hvis du ikke kan se organisationen på listen herom, så skal du lige grant us access. Så jeg trykker på den, og så kommer jeg over på min profilside over på GitHub Classroom, hvor jeg kan give adgang til hernede i Organization Access. Der kan jeg give adgang til mine organisationer, sådan at Classroom kan bruge dem. Og det er denne hernede, jeg gerne vil have adgang til. Så 71AVIHF e-handel, der trykker jeg grant ud for den, så kommer der et lille flueben. Og så har jeg faktisk adgang til den, så hvis jeg går tilbage her, genopfrisker, så dukker den sørme op herover. Så jeg trykker på den, og så skal jeg give mit klasserum et navn, det er fint nok med 71A ved IHFE-handel, og trykker continue. Så har jeg nu et classroom, og jeg kan invitere administratorer til mit classroom, og det kunne for eksempel være mine fagteammedlemmer eller vores uddannelsesleder eller nogle andre, der skal have administrationsadgang til organisationen og til classroom. Så der giver jeg dem simpelthen det her link. Jeg går på det her link, inviterer personerne, og når de så logger på på GitHub næste gang, så har de automatisk adgang til det her. Det lader jeg være med lige nu. Jeg trykker bare continue. Og så kan vi se, at nu er vi fremme der, hvor vi kan lave en assignment. Vores første assignment, der har jeg et repository over på GitHub på en anden organisation. Den ligger under RTSMK. Og så hedder den... Dynamisk Web Intro der. Det her repository er et repository, jeg er i gang med at lave, og der vil jeg gerne have, at det er den opgave, der skal stilles til vores elever. Der står noget, noget teori, og der er en øvelse, og der kommer mere på. Men jeg kan godt smække den på allerede nu som en assignment over i Classroom. Læg mærke til, at denne her repository ligger på en anden organisation, RTSCMK. Det gør ikke noget, fordi det viser jeg senere. Den skal faktisk helst ligge herovre på RTSCMK, eller det skal den gøre, så du skal ikke oprette nogle repositories i den organisation, som faget indeholder. Vi opretter alle vores repositories over på RTSCMK. Så over på GitHub Classroom, når jeg er inde på mit Classroom her, Create Your First Assignment, den trykker jeg så på. Og så får jeg nogle muligheder. Jeg kan stille en individuel opgave, eller jeg kan stille en gruppeopgave til mine elever. Jeg vælger, at den første her, det skal være en individuel opgave. Jeg stiller en opgavetitel, og lige et prefix. Det er det, som repository kommer til at hedde, som bliver skabt ud af den her assignment.
Dynweb, JSON og så brugerens eller elevens navn, brugernavn kommer bagefter her. Det skal være private, det vil sige, at kun eleven og læreren kan se, altså eleven kan kun se sit eget repository, og læreren kan se alle repositories. Så kan vi tilføje noget starterkode, og det er her, det bliver sjovt, fordi der kan jeg gå ind og sige RTS CMK skråstreg 73, og så kommer der noget her, dynamisk web intro. Så bliver opgaven oprettet med det her repository som udgangspunkt. Så det vil sige, at alt den kode og alle de opgaver, altså readme-fil, md-filer, der ligger i det repository, vil blive oprettet i det nye repository, som opgaven altså opretter. Jeg kan sætte en deadline, og den skal vi også lige kigge lidt på. Så jeg sætter en deadline, som ikke er alt for langt ud i fremtiden, fordi så kan jeg også nå at vise, hvad sådan der så sker. Sådan der. Så nu har jeg faktisk alle de ting på plads for at lave opgaven. Vi har en opgavetitel, vi har et prefix. Det var ikke det, der skulle stå. Sådan der. Private repository. Og nu kan jeg faktisk ikke huske, om jeg havde adgang til private repositories på den her konto, men det tror jeg har. Og en starterkode, et starter repository og en deadline. Create assignment. Ja, det var, mente jeg nok. Jeg kan ikke på den her, men det er fordi den ikke er godkendt endnu. Den fejl vil I ikke få, hvis jeres organisation allerede er godkendt. Så jeg udfylder lige tingene igen her. Og så vælger jeg bare lige public her, men I skal normalt vælge private. Nej, det var 73. Sådan der. Dynamisk web intro. Og en deadline. Create assignment. Nu er opgaven faktisk oprettet, og du får et link her, som du giver dine elever. Det kan være på Slack, eller det kan være på 365, eller det kan være på e-mail, det må du selv om. Men det er det her link, som eleverne skal have. Så det kopierer du og sender til dine elever på den måde, du nu foretrækker at gøre det på. Det var alt på, hvordan du giver din organizations adgang til Classroom, og hvordan du opretter en assignment. Tak fordi du kiggede med.